tager dommerne en status på Mettes første arbejdsdag. Hvordan synes du, det at være X-Factor-dommer? Er det noget, du kan anbefale seerne? Jeg vil helt klart anbefale alle mine venner, at det skal de også blive. Er det mærkeligt? Jeg synes, måske det er lidt mærkeligt at skulle have afvise så mange, som står og krænger deres sjæl ud, ikke? Og som har nerver på. Og... Så du synes, det er lidt brutalt? Jeg synes bare, at det er voldsomt at skulle afvise så meget på én gang. Ja. Altså, jeg har måske afvist lige så meget i dag, som jeg har gjort hele mit liv, måske. Men næste deltager er heldigvis lykkeligt uvidende om Mettes mange afvisninger. Er du dus med himlen? Jeg hedder Tjalfe Ravn, og jeg er 37 år, og jeg bor i Nakskov. Jeg er jo gøjler, og det består jo i, at jeg rejser rundt i det danske land på mange middelaldermarkeder og laver ildgøjl og underholdning og en masse andet spas. Så er der show. Musik og sang giver mig jo et kick. Nogle de bruger lidt ulovlige stoffer og så videre for at få et kick. Det har jeg simpelthen ikke brug for. Mit kick, det er musikken, sangen. At kunne ramme en tone og stå der og tænke, wow. Jamen, sådan. Sten Jørgensen. Jeg skulle lige til at sige det samme. I blev helt plaf. Nej, men det er jo ikke hver dag, at man sidder her, og så kommer du ind ad døren. Nej, det er det ikke. Men nu er jeg her i dag. Viser noget nyt. Ved du hvad, jeg glæder mig til at høre det synge. Skide godt. Nu skal I høre noget sensationelt. En nat, der stjernerne lå helt parallelt. Og ud for universets navlestreng, der blev jeg født som verdens vigtigste dreng. For jeg sidder i min egen verden. Og her handler alting kun om mig og mig. For jeg sidder i min egen verden. Og her handler alting kun om mig og mig. Så tager jeg ind på Nørreport station og går til fest uden at snakke med nogen. Jeg glemmer helt, hvem jeg er ude i blandt. For jeg er selv så skide interessant. Okay, tak. Fedt. Fed tekst. Du er pisse irriterende, men jeg kan godt lide dig. Du er kæk, når du synger, og måske også lidt for kæk en gang imellem. Oh yes. Men jeg synes, du har en fed stemme. Altså, der er historie i, der er liv i. Tak. I mine ører er bedre til at læse historier op, end til at synge. Men du vil være kanon til at læse historier op. Men jeg synes ikke, du synger særlig godt. Nej. Vi har alle sammen noget idiot i os, og det har du i den grad også. Og det kan man godt bruge til noget genialt. Lad os kigge på det. Jeg siger ja. Tak, Blackman. Yes. Det bliver et nej for mig. Hvad sagde den, Tremé? Vi mangler trompeterne, ikke? Ja, der mangler noget stemme. Okay. Du sagde nej, du sagde ja. Og jeg siger ja. Sådan der. Det er et underholdningsprogram. Men det er ikke talent. Så man går ikke særlig langt, hvis man er idiot og kun idiot. Farvel. Farvel. I årets X-Factor kan man tilsyneladende komme langt med den rette